Sofus, matchvinder i en europæisk udekamp. Hvordan er det? Ej, det var super fedt. Det var sjovt at komme ind og afgøre det. Det er jo det, man håber på, når man sidder derude på bænken. Så ja, kæmpe oplevelse og sindssygt mange fans, der har taget turen. Så det var fedt at fejre det med dem. Hvad var det for en kamp, du kom ind i? Vi havde ikke lige helt kunne lirke dem op, inden, inden det så lykkedes for dig. Nej, altså, det var en svær kamp. Jo. Altså, man ved jo godt, når man spiller sådan en kamp her, og det er den første kamp, vi prøver det i, så når man møder sådan en fembakkæde, så bliver det altid svært. Altså, de stod godt dernede, så det var med at spille hurtigt, og så lykkedes det heldigvis efter noget tid. Så det var dejligt. Og for dig personligt, født og opvokset i byen, spillede ungdomsfodbold i Viborg, og nu spiller du europæisk fodbold med VFF. Ja, hvordan er det? Oh, jo, det er jo super stort. Det tror jeg da, ja, det ved jeg ikke helt, om man, jeg lige havde tænkt over, men ja, det er da noget, jeg er super, super glad for og stolt af, og noget, man kan kigge tilbage på i rigtig lang tid. Så. Og du skulle ud og fejre det med fansene? Ja, det tænker jeg da. Det var da det. Lige efter jeg scorede, så kørte der ikke så meget i hovedet, men så så jeg lige Justin, han sagde lige, kom lige herover, så fik den bare fuld hammer, så det var fedt. Hvad tænker du om den opbakning, vi havde hernede? Ej, det var verdensklasse. Det er simpelthen så fedt at se, der er så mange, der har taget turen, og det sætter vi sindssygt meget pris på, så det er dejligt. Tak.